Vi har redesignet vores kunai sweater, som tidligere var meget bred med meget smalle ærmer og i ren highland. Også i tofarvet patent som nu, men nu har vi så strikket den i highland med blå som bund, og det giver en lidt lettere kvalitet. Vi har også gjort den lidt smallere. Den er stadigvæk lidt bred i pasform, men den er lidt smallere end nogen tidligere. Og ærmerne har fået lidt mere rum. Den er rigtig fin i tofarvet patent med de der indtagninger, som ligger sig så flot. Og på samme måde udtagningerne på ærmet. Den er også rigtig fine linjer. Så har vi suppleret med en slip over, også med fine indtagninger, og med en fed krave, som er bare en ribstrikket, der er foldet dobbelt. Og en halsedisse, igen med de fine indtagninger, der danner skulder, og med en høj hals. Nu er den her sådan meget ensfarvet, kan man sige, men der kan også være mere kontrast på, og så får man selvfølgelig byttet om på de to bundfarver og mønsterfarver, kan man sige, i kraven, når man folder den ned.